her lige ved siden af mig, det er, at Kenny Johansen lige nu er i gang med, at det varmer op. Han skal se, hvor mange citronmåner han kan stable oven på hinanden, inden de vælter. Jeg har 50 til rådighed. Gå i krig. 50. 1. 2. Jeg tror fundamentet er vigtigt. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ah. 8. Ja. Ah. 9. Nej. Ja. Ja. 9, der står selv. Nej. 8. 8 står selv rigtigt. 8 halvmåner klarer jeg. Det er lidt skuffet. Hvad siger du selv? Er du tilfreds over resultatet, eller? Det, jeg havde sat sig på noget mere. Det er lidt skuffet over. Jeg havde troet, at jeg ville komme op i nærheden af 5-26. Hvad siger Brian? Jeg synes, det er tyndt. Har, Vildt tyndt. har Jonasen skuffet endnu en gang? Fælt. Ikke mindst taget i betragtning, hvor meget vi egentlig har fået købt. Jeg tror simpelthen, det er et dårligt parti, jeg har fået. Jeg tror simpelthen, de er skæve. Jeg synes også, jeg kunne se det på dem, da jeg pakkede dem ud. Jeg synes, det er meget sådan lidt... Må jeg foreslå, at den kan gå over i hele måneden? Altså, jeg forstår ikke helt, kunne man ikke forestille sig, jeg ved det ikke, kunne man ikke forestille sig, at hvis man gjorde sådan her... Nej, jamen prøv at høre. Typisk så kommer kvinderne op. Nej, Williams, det duer ikke. Det må man ikke. Nej, det er Ja, det må man ikke. Det er kun én ovenpå. Hvor mange er det? Det er 8. Ja, det er flot. Så der. Det skal stå selv. Det må man ikke. Det bliver mere. Det må man ikke. Ja, der er 9 nu. Gør den her. Jeg siger det bare. 1, 2, 3, 4. Nej, vi skal kunne stå selv. 1, 2, 3, 4. Der er også kun... Ej, så gider jeg ikke med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der er også kun 8. Der var 9. Nej, det havde du da i hånden. 3, 6, 7 har Brian. Nå. 1, 2, 3, 4, 5. Er de ikke også lidt trykket ned, dem der, Jonasen? Er det ikke sådan lidt snyd på en eller anden måde? 6. Nej. Hvorfor bevæger den sig? Nej. 7. Se, det er det, du er ikke. 7. Ej, det er en lorteforsøg, det gider jeg. 8 stykker. Det var faktisk nærmest. Du tog sejren, Jonasen, alligevel. Ja, det gjorde jeg. Trods alt. Jeg var meget, meget tæt på 9.